Sige hej, det er Michael fra Bjerregården. I dag der skal vi kigge på et par inderrakter til Parms tørrelrakter. Vi har en damemodel, og vi har en herremodel. Og hvis vi starter med damemodellen, så er det en super lækker flisdragt. Lavet i glat materiale udvendigt, så den ikke har for meget gnidning af dragten indvendigt. Den har en asymmetrisk lynlås. Den har et hul til tommelfingrene. Og som jo selvfølgelig er super smart, når man er en dame, så har den et drop seat bagtil. Drop seat, det passer perfekt sammen med Parms egen tørredragt, hvor der også er indbygget drop seat, så man kan simpelthen gøre det, man skal, uden at skulle have hele udstyret af. Det koster 749. Så har vi faktisk den samme dragt til herrerne. Samme materiale. En lidt anden farve på lynlåsen. Også asymmetrisk lynlås. Hul til tommelfinger. Men der er selvfølgelig ikke drop seat i den her. Den har en tovejs lynlås i stedet for, så mændene kan også klare det rimelig ubesvær. Kun 749 passer perfekt sammen med en tørredragt. Skulle man hygge sig en aften, så kan den også gå hjem på sofaen, men soveposen i teltet, der er den også perfekt. Så kig ind til en af butikkerne og få dig en ny inderdragt. Måske også en ny tørredragt, inden det bliver vel.